Hej og velkommen til episode 4 af min let's play. I min single let's play. Jeg har taget too many items væk. Undskyld, jeg lægger stadig sådan lige lidt, men det går bedre. Ja, 45, det er fint. Vi skal have lavet farmen, men mangler så bare lige, det bliver dag. Og der kræver det, at vi skal have det der uld, så jeg pauser episoden, indtil jeg har skaffet det. Sådan, så er vi tilbage igen, og jeg fik fat i 7 uld, så vi kan få bygget en seng, så vi kan få sovet. Nu er jeg pisse irriterende bare at se, at jeg skal ud på jagt om natten, og jeg er klar over, hvorfor er jeg i cheat mode? Det var fordi jeg er inde på mit andet map, det må jeg fandme undskylde. Hvor fanden slår jeg den nu fra? Nå jo, er ikke sådan her. Er ikke sådan her, man gør? Game mode, ikke også? 1. Skid sgu da ingen skid. 0. No. Hvad fuck? Hvor fuck er jeg i game mode? Allow cheats. 0. Okay, det var da mærkeligt. Bare rolig, jeg har ikke snydt. Det mener jeg virkelig. Jeg har selv været ude at finde det her. Nu har vi en seng. Nu skal vi fandme sove. Så skal vi op og have lavet farmen. Jeg ved ikke, skal vi ud og skaffe frø også? Det burde jeg egentlig kigge efter, om jeg skulle have. Nej, jeg har 1. Men ja, det er vores pisse meget, ja. Og jeg skal ikke til at banke på, jeg gider ikke. Der er så jeg i klam. God, this motherfucker. Jeg slår ikke engang på ham. Wow. Jeg tror også, jeg tager buildcraft. Jeg har buildcraft på jo. Så hold kæft, man. Har vi en iron? Det var det, der skulle ordnes med min farm. Nå, så kan vi lige skal stoppe. Nej, okay. Vi kunne noget mine. Kim han tror sit mine fra, men det ved jeg ikke. Jeg vil gerne have mine med. Prøv at se det too many items der jeg tog af. Hold kæft, mand. Der var lige lægt spike. Fuck, jeg får det hele tiden. Stop. Se, nu er der 31. Nu 43. Det er mega mærkeligt. Lige snart jeg kigger, så jeg kan ikke lige vise, at jeg kører på. Eller kører okay godt. Wow. Sådan. Så kraftigt ned. Hvad lagde jeg på? Fuck, jeg kørte ordentligt. Jeg stopper også lige optagelsen. Sådan, mand. Fuck, jeg kørte land. Det er sgu stadig, hvad sker der? Jeg tror bare lige, jeg skal fjerne det der lort. Jeg skal bare lige ud og tjekke. 45, okay. Ej, det er stadig en godt vej endnu. Wow. Jeg tror også det er fordi min computer vil blive varm. Jeg har brugt ret meget, vi har optaget. Vi har optaget nogle episoder ind på serveren, hvor jeg også begyndte at lagge. Så jeg ved ikke hvor godt det er, jeg lige optager episode 4 her, så det er faktisk pænt træls. Hvad lager jeg nu på? 29. Undskyld. Jeg skal bare se, hvor langt jeg har optaget.
Det er løgn. Skal jeg kraftedeme ikke. Så kom der op med en. Prøv at se. Her, der lyser fucking nu faktisk næsten ikke. Fuck, det ser vildt ud. I'm down in a cave. Motherfucker. Fuck. Nå, var det ikke mig, der gravede cobblestone ud derfra? Nå, hvad var den? Pickaxe. Nu bliver jeg sikkert ringet op på Skype. Hvis jeg gør det, så skal jeg nok lige. Ja. Nu er jeg også det. Skal jeg egentlig også på. Skal jeg have 2 pickaxes. Yes. Går vi herned igen. Kunne man ikke bare få sådan en kommando, der hedder down? Valet 55. Kom nu ned på det level, jeg gerne vil. Jeg har lige set en af Kims episoder, hvor han siger, at det nok går meget bedre for mig. Det gør det ikke. Det går faktisk ikke særlig godt. Ikke for at være ond mod let's play eller noget. Det går bare ikke særlig godt. Yeah! Satan! Kunne det så godt være en mine? Det kunne da fucking være dejligt. Det er faktisk lige der, jeg gerne vil hen. Er der ikke en mine eller noget? Eller noget? Fuck, jeg fandt Iron Man. Wow. Jeg siger tit wow, så. 18, 17, 16. Så hvis man følger med lige her, bare lige sådan, jeg ved ikke, vi ser en episode, sådan den her episode, så går det altså ikke specielt meget bedre for mig. Altså det her læg, det er pænt træls, så jeg har lige afinstallet Buildcraft, det too many items. Jeg ved ikke, hvordan jeg skulle slette den der Buildcraft. Der ringte han så lige, han ved ikke lige optaget nu, så derfor ringer jeg ikke lige, eller besvarer jeg ikke lige nu, eller gør jeg? Ja, det er tid til at sige farvel. Tak fordi I gav så med i en 4. episode, må det være. Tak for den gang, og håber I ser med i de næste episoder. Så hej hej!